Velkommen til den her Kim i Ben-niveau-video. Det er den første i rækken, hvor vi taler om isomeri. Og vi skal starte denne video se på geometrisk isomeri. Vi skal først lige definere, hvad isomeri er. Så skal vi lige snakke kort om funktionsisomeri. Og endelig både navngive og tegne molekyler, som har cis- og transisomeri og EZ-isomeri. Så man kan sige grundlæggende, der er de mange forskellige muligheder, vi har for at lave molekyler i organisk kemi på grund af de mange bindingsforhold og de funktionelle grupper, vi kender, så er vi tit kommet ud fra, at et stof, der har en molekyleformel, kan godt se ud på mange forskellige måder. Et meget konkret eksempel kunne være at sige C2H4O2, som altså kan være mange forskellige stoffer. Og det er selvfølgelig også grunden til, at når vi arbejder i organisk kemi, så skriver vi stort set aldrig molekyleformel. Vi tegner altid vores stof, fordi det er entydigt. Men det, at et stof altså kan have en molekyleformel, men i virkeligheden være mange forskellige, det er det, man kalder isomeri. Og isomeri, der kan der findes to forskellige sådan hovedkategorier. Der kan findes strukturisomeri og stereoisomeri. Og strukturisomeri, det er, når atomerne i et molekyle, de er bundet forskelligt sammen, men stadigvæk har samme molekyleformel. Så det betyder altså kort sagt, at det kan være, at der er forskellige positioner for de funktionelle grupper, der er i, eller for de sidekæder, der er i. Det kan også være, at molekylerne indeholder helt forskellige funktionelle grupper. Så tager vi eksempel fra før, C2H4O2, så kunne forskellige strukturer isomere den her molekyleformel være for eksempel her, hvor vi jo har en carboxylsyre, men det kunne også være, at vi tegner hydroxygrupper. Det kunne også være, at selvom vi bliver enige om at tegne hydroxygrupper, så kan vi også se her, at dem kan man også sætte på forskellige måder i molekylet. Og alle de her tre molekyler, det er jo sådan set forskellige stoffer, og det er altså forskellige strukturer isomerer. Men selvom et molekyle ikke har sådan en struktur isomeri, så kan der sagtens, man kan sige, være isomerer af det. Og det er tilfældet, hvis den måde, man opbygger stoffet sådan rent tredimensionelt på, kan give forskellige molekyler. Og de her forskellige opbygninger af molekylet i geometrisk isomeri, de skyldes altså, at der ikke længere, eller hvis der ikke længere findes fri drejelighed om nogle bindinger, så kan man få låst en geometri i molekylet. Det kunne fx være, hvis man havde dobbeltbindinger, eller hvis man havde nogle cykliske grupper. Og det er altså det, man kalder geometrisk isomeri. Et rigtig fint eksempel kunne være, hvis vi tager pent-2-en, så her omkring dobbeltbinding i pent-2-en, der kan vi se, at hvis vi nu tegner metylgruppen opad her og hydrogengruppen nedad her, så ved vi, at den her dobbeltbinding, den låser strukturen her omkring dobbeltbinding. Så det vil sige, at de bindinger, den her, den her, den her og den her, der går op og ned i tegningen her, de er alle sammen låst. De flytter sig ikke i forhold til hinanden. Modsat man kan sige enkeltbindinger andre steder, for eksempel den binding herover, der kan være fri drejelighed omkring den. Men det betyder altså også, at hvis vi vælger at tegne metylgruppen nedad i stedet for opad her til højre, så får vi altså to molekyler, der ikke er ens længere, fordi at den her metylgruppe jo så for eksempel sidder forskelligt her til venstre i forhold til, det kunne være resten af hovedkæden her, end den gør herover. Og det betyder altså også, at vi her har to molekyler, der i princippet godt kunne have nogle reaktioner, hvor de reagerede forskelligt. Hvad gør vi så, når vi skal navngive dem her? For vi var jo allerede enige om, at den hed pent-2-en. Og det vi gør, det er, at vi indfører en navngivningsform, der hedder cis og trans. Det vi kigger på i cis og trans, det er, at hvis der er ens atomer på begge sider af den her dobbeltbinding, så kigger man på, om de sidder på samme side af dobbeltbindingen eller på hver sin side af dobbeltbindingen. Så her for eksempel til venstre, der har vi de to hydrogener, der sidder henholdsvis over og under dobbeltbindingen. Og på højre side her sidder de begge to over. Derfor så navngiver man den her til venstre for trans-pent-2-en, og den her til højre for cis-pent-2-en. Hvad er jo opmærksom på, når man har sådan nogle cis'er her, så betyder det altså ikke noget, om man kan sige, at begge hårene for eksempel havde vendt opad, som de gør her, eller vendt nedad, fordi den, hvor man vender nedad, er dybest set bare en, hvor man vender hele molekylet om. Og så er det altså stadig det samme molekyle. Man kan også have cis-trans isomerer, hvis man har cykliske forbindelser. Så lige for at illustrere, hvad det koncept kunne ud på, så forestiller vi, at vi har den her fine cykliske forbindelse. 1,2 dimetylpentan. Og hvis vi bare forestiller os, at vi sådan har ringen her, og så har vi
vores metylgrupper, der stikker ud her, og så også nogle et hydrogen på hver af de karbon, der indgår her, så kan vi også se, at der vil kunne være en forskel her, selvom vi altså ikke har en dobbeltbinding, men vi har en lukkethed i den her ring, som gør, at for eksempel kan de her to metylgrupper, begge to, vende sådan, eller være på oversiden af ringen, eller de kunne være på hver sin side af ringen, en over ringen, en under ringen. Og det er altså samme koncept, man gør her. Man kigger på, er de to ens atomer eller atomgrupper på samme side af ringen, eller er de på hver sin side af ringen, og så navngiver man altså cis og trans igen. En særlig anvendelse for cis og trans, det er, når vi kigger på fedtsyrer. Og det er nok en af de fleste, der har hørt om, måske ikke så meget om cis-fedtsyre, men trans-fedtsyre er noget, de fleste har hørt om. Og det har også vist sig jo, at grunden til, at man hører om trans-fedtsyre, det er fordi indtaget af dem, det forhøjer risikoen for utrolig mange dårlige ting. Diabetes 2, overvægt, hjertesygdom og mange andre dårligdomme. Men dybest set er det sådan set bare en almindelig cis- og trans-forbindelse, der bare har en meget særlig biologisk aktivitet, hvilket jo egentlig understreger pointen om, at det er væsentligt, at vi kan skille mellem dem her. Så her der har vi sådan set en cis- og en transfedtsyre. Vi kan se heroppe på transen, når man tegner, man kan sige zigzagformerne, så skriver man normalt lykke hydrogenerne ind, men man kan jo se i forhold til bindingsvinklerne omkring den her dobbeltbinding, at der må gå et H opad her, og så må der gå et H nedad her. Som altså så kommer til at gå op og ned, derfor er de trans i forhold til hinanden, mens hvis man har en for eksempel cis-form her, så kan man se i forhold til dobbeltbindingen, så må H'et, der sidder på det her karbon, går ud her, og det andet må gå ud her. Så de er altså cis i forhold til hinanden. Og skriver man sådan den korte form op på, hvordan man navngiver sig nogle fedtsyre, så vil man kalde dem, man kan sige, de vil begge to være en C10:1, fordi at de indeholder 10 karbonatomer og har en dobbeltbinding. Og så kan man altså klassificere den her dobbeltbinding ved at sige, at den sidder på karbon nummer 7, og så enten er T for trans eller C for cis. I øvrigt kan man også tegne cis-fedtsyre på den her måde, mest af alt af hensyn til, at de fylder meget mere, og de krølles sammen på den her måde, men den her sammenkrølling er rent faktisk den struktur, de har. Men man kan godt finde på at tegne dem sådan her. Godt, så det var sidste trans isomeri, men hvis vi nu så på de to molekyler, vi havde lige før, da vi så på sidste trans, kunne man så ikke bare forestille sig, at man på den ene side for eksempel udbyttede hydrogenet med klor? Og kigger man så på dem igen, så må man jo sige, at de her er jo stadigvæk forskellige. Men det er jo ikke så trans længere, fordi vi har ikke rigtig ens atomgrupper, der sidder sådan på nogle bestemte måder i forhold til dobbeltbinding. Så hvad i verden gør vi så? Og der har man altså bare indført det her system, der hedder for EZ-isomeri. Så løsningen og pointen her, det er, at nu hvor vi ikke har ens atomer, der sidder på hver sin side af den her dobbeltbinding, så rangordner vi de atomer eller de sådan sidekæder, atomkæder, der sidder her på. Og rangordningen den fungerer på den måde, at man kan sige, et atom, der har et højt atomnummer, er vigtigere end et, der har et lavt. Så det betyder, at man kigger sådan set bare i det periodiske system, og så finder man ud af, hvilke atom har højst atomnummer af dem, der sidder til højre her, og dem, der sidder til venstre her. Så det vil sige, at det vi sammenligner på venstre side, det er altså den her etylgruppe, og det er det her hydrogen. Og når man så sammenligner man ikke sådan hele gruppen ad gangen, men man starter egentlig, man kan sige, med at kigge på karbonet her, så siger man, hvad kan det her karbon se? Til den ene side kan den se et H, og til den anden side kan den se et C først og fremmest. Og så sammenligner man altså først de to, H med C. Og af de to, der er karbon det, der har det højeste atomnummer. Derfor på venstre side er det den her etylkæde, der har den højeste rangering, og hydrogen, der har den laveste. På højre side, der har vi jo, det her karbon kan se et kloratom og et karbonatom, og af de to, der er det klor, der har den højeste atommasse. Så det vil sige, på højre side, der er det altså kloret her, som har højst rang. Så det betyder, når vi sådan viser, hvilken en har højst rang på højre side, og hvilken en er højst på venstre side, så får vi altså de her to til at være højst, og det betyder også, når vi så skal hen og navngive det,
med den her EZ-måde, så navngiver man det altså på den måde, at man siger, lidt ligesom med Cis og Trans, at man bruger E og Z, som altså bare er tyske, hvor E betyder, eller står for en gegen, som betyder modsat, og Z står for zusammen, som betyder sammen. Så det vil sige, kigger vi på den her til venstre, så har vi altså med de højst prioriterede, som her var blå, til at vende, eller til at være på samme side af dobbeltbindingen. Og herover på den til højre, der har de altså, ja, der vender de henholdsvis op og ned, så hver sin vej. Så det betyder altså, at den forbindelse, vi har her til venstre, det er Susammen-versionen, som altså skriver sådan her med Z i en parentes og totalt for at vise, at det er på karbon nummer 2, at det her det foregår. Og den højre her bliver altså en gegenformen, og igen total. Det smarte ved at skrive de her tal i parenteserne, det er også, at man på den måde godt kan have forbindelser, hvor der for eksempel er flere dobbeltbindinger i, som man har behov for at navngive med EZ-isomeri flere gange. Det er i øvrigt også værd at bemærke, at den her EZ-notation, den kan jo bruges i alle tilfælde, mens den her cis-trans-notation, den ikke kan. Den krævede jo, at man havde ens atomgrupper de steder, i hvert fald mindst ens atomgruppe på højre og venstre side af den dobbeltbinding her. Så derfor kan man, hvis man vil, egentlig godt udelukkende bruge EZ-notationen, men man skal være opmærksom på, at cis og trans er stadigvæk noget, der benyttes, som sagt særligt i fedtsyre, så derfor der er der også et behov for, at man kan finde ud af at veksle mellem dem. Og det var, hvad der siger om geometrisk isomeri. Næste video i rækken kan ses her. Og hvis man har lyst til at lave opgaver, quizzes og simulationer, så kan man kigge ind på gymnasiekemi.com.